Hej, jeg hedder Lina Sandra. Og vi vil lave en film til YouTube, bare kun for sjov. Okay, sådan der. Så fejler du bare fuldstændig. Så sidder du bare, hvad skal jeg sige? Jeg skulle stå op. Jamen, med en arm. Og jeg er blå. Ej, hov. Nej, der. Okay. Ja, min skulder. Nu gør jeg den her. Ej, det er sådan en nederen film, det her, mand. Ja. Okay, vi glemmer myg. Tænker jeg bare lidt. Nej. Jo. Det er sgu da dig, der render rundt og laver alt muligt andet, mand. Nej. Så kom her, og nu